faktisk ikke, om det er statsejet. Nej, det ved jeg faktisk ikke. Jonas, nej. Folk, der er glade for mælk. Det ved jeg faktisk ikke, men jeg tror, er det ikke landmanden, der gør det? Det skal landmændene jo gøre. Det gør landmændene. Og det er fantastisk. Det er godt. Det kan jeg godt lide, at det er en bondemand ejer Arner. Det er sejt, synes jeg. Jeg synes, det er fedt. Er det rigtigt? Det er jeg glad for at høre. Det er den gode gamle animaltanke. Ja, det er godt. Jeg synes, det er fedt, at man bevarer kulturen i Danmark.